Hej du, tusind tak fordi du har klikket ind på den her video og dermed åbnet låge nummer 2. Det her er altså afsnit 2, så glædelig 2. december til alle jer derude. Som I kan se på titlen, så bliver den her video en julegaveguide med over 100 forskellige ønsker, du kan ønske dig. Og jeg vil sige, at der i den her video er ønsker til begge køn. Og jeg vil også mene, at der er ønsker til lige præcis den alder, du er i. Egentlig så ville jeg godt have haft uploadet den her video allerede i november måned, fordi jeg ved, at der er mange af jer, der skriver ønskelister allerede der. Men jeg tænkte, at jeg vil lave det til et kalenderafsnit, fordi jeg skal lave så mange videoer i forbindelse med den her julekalender. Og jeg tænker, at I har trykket ind på den her video af en grund, fordi I gerne vil have noget inspiration til jeres ønskelister. Så lad os egentlig bare gå i gang. Men hey, først vil jeg lige sige, husk at like den her video, hvis I får noget inspiration af den. Og smid en kommentar hernede under med denne emoji, altså gave-emojien. Det her er en julegaveguide, som forhåbentlig bliver til nogle julegaver til jer på et tidspunkt. Lad os ellers bare komme i gang. Jeg sætter mig lige lidt herover, fordi så kan jeg lige smække nogle billeder ind på skærmen her af, hvad jeg kommer til at nævne. Jeg kommer måske til at nævne dem en lille smule hurtigt, fordi der er som sagt over 100 forskellige julegaveidéer. Men jeg skal nok både skrive et tal et eller andet sted på skærmen og smække nogle billeder ind af de ting, jeg kommer til at nævne, så I selv kan holde øje med det og ikke bliver sådan helt vildt forvirret. Det første, man kan ønske sig, er et abonnement til Disney Plus. Og nu har min bror og jeg haft Disney Plus i et stykke tid, og jeg elsker det seriøst. Det er totalt tilbage til barndommen, og der bliver faktisk også lagt nogle nye ting op en gang imellem. I må undskylde, hvis jeg kommer til at kigge lidt ned i løbet af den her video. Jeg har min computer stående hernede med alle sådan julegaveidéerne. Så et abonnement til Disney Plus. De her LED-lys, altså sådan nogle der lyskæder, sådan totalt TikTok-vibes. Jeg kunne i hvert fald enormt godt tænke mig at have dem hængende på mit værelse. Den tredje gaveidé er øreringe, og her er det meget individuelt, hvilken stil man har, om man kan lide guld eller sølv. Halskæder. Som regel synes jeg ikke, man kan gå sådan helt galt i byen med et fint smykke. Ringe. En skylight. Altså de her lamper, som skyder stjernebilleder op på loftet. Det er lidt svært at forklare, men jeg er sikker på, at der er mange af jer, der ved, hvad det er. En ny telefon. Et telefon cover, så ikke man går hen og ødelægger sin telefon. Der findes i hvert fald enormt mange. Stop nu. Et nyt telefoncover, der findes i hvert fald rigtig mange forskellige fine covers derude. En ny computer, og jeg skulle måske lige sige, at nogle af de her ønsker er en del dyre, og jeg vil personligt ikke selv få en ny computer i julegave. Men det er der jo nogen, der gør, så det vil man kunne ønske sig. Så kan man altså ønske sig sko, jakker eller frakker, noget nyt tøj, og her er der jo en hulens masse at vælge imellem. Masse forskellige styles, masse forskellige brands, træningstøj, AirPods og AirPods cover, et headset, en fin vandflaske. Jeg har i hvert fald personligt selv fået mig en vandflaske, jeg er rigtig glad for, og det gør også bare, at jeg automatisk får drukket mere vand i løbet af dagen. Et skateboard eller et longboard, et surfboard, en personlig kop, hvor man enten kan få skrevet en personlig tekst eller få printet et billede på. Så kan du ønske dig billeder eller plakater, altså sådan posters til at hænge op på væggen. Et kamera og en tripod dertil. Et hukommelseskort, en softbox eller de her ringlights og en mikrofon. Og det her, det er primært ting til, hvis man godt vil starte en YouTube-kanal eller en podcast eller bare generelt er kreativ og vil tage billeder og videoer. Så kan du ønske dig gavekort, og det kan man jo ønske sig til rigtig mange forskellige steder. YouTube merch, hvis du følger en YouTuber, som sælger noget merch, du gerne vil have, eller noget merch fra en kunstner. En badekåbe, så har jeg skrevet en ferie på, men det er måske lidt urealistisk lige nu i forhold til alt det her corona. En højtaler, et tv, nogle pyntepuder, parfumer. Der kan man jo eventuelt lige gå ud i nogle butikker først og prøve duft og finde ud af, hvilken parfume du godt kan lide, og hvilken du godt kunne tænke dig at ønske dig. En printer, så kan du ønske dig et tilskud til din studenterhue, hvis du bliver student til sommer. Helt almindelige penge, hvis du for eksempel sparer op til en større ting. Slippers, altså klipklapper. En projektor, dem kan man altså få i forskellige modeller. Et polaroidkamera, en fin powerbank, så ens telefon aldrig løber tør for strøm. Et abonnement til Netflix, eller et abonnement til Spotify. Nogle klistermærker til for eksempel, hvis man gerne vil smække dem på ens computer. En vinylafspiller, og dertil nogle LP-plader eller vinylplader. En kuffert, jeg kunne personligt selv godt tænke mig nogle nye kufferter, der var fine i forhold til dem, vi har. En bullet journal, hvis du gerne vil begynde at lave det. Et dejligt rart tæppe til at have liggende i sengen. En kalender, noget makeup, makeup børster, nogle skincare produkter, en ny skoletaske eller en rygsæk, nogle koncertbilletter eller billetter til shows, og her spolerer corona det en lille smule igen, fordi sådan nogle bliver der jo ikke afholdt særlig mange af. Så kan du ønske dig scrunchies, en kaffemaskine, et vaffeljern, det ønsker jeg mig i hvert fald personligt selv til jul. Så kan du ønske dig en masse sådan forskellige ting til at skulle flytte hjemmefra, alle mulige forskellige bageting, altså ting til at bage med. Så kan du ønske dig møbler, en yogamotte, en bath bomb, en ny hårbørste, og her anbefaler jeg helt klart de der wet brush, noget nyt sengetøj og et sengetæppe, et langt opladningskabel. Jeg synes personligt, det er mere nice med et langt opladningskabel frem for de korte. En sød natlampe, alle mulige forskellige bøger, et krøllejern og et glattejern. Så kan du ønske dig huer, vanter og halsterklæder, et nyt spejl, tørshampoo og en neglelak. Så kan du ønske dig en popsocket, altså dem her.
Man har siddende bag på telefonen, en bamse, en elektronisk tandbørste, duftlys. Jeg synes ikke, der er noget bedre i verden end duftlys. Det er både hyggeligt og dufter godt. Et smykkeskrin eller sådan en smykkeboks i et redigeringsprogram som Final Cut Pro eller Adobe Premiere Pro. Gavekort til f.eks. massage, skøjter og rulleskøjter, brætspil. Og jeg synes altid, det er mega hyggeligt at få brætspil juleaften, fordi der er man lige netop samlet med dem, man har kært. Og så kan man altså bare åbne det og sidde og spille med sin familie eller venner, eller hvem man nu holder jul med. Så kan du ønske dig planter, et nyt ur eller et nyt sportsur, en symaskine, tegneting, noget legetøj, et computersleeve eller en computertaske, badedragt og svømmeudstyr, et instrument, hvis du spiller på et, eller hvis du gerne vil lære at spille på et medlemskab til et træningscenter, en pyjamas, nogle maleting, spillekonsoller som for eksempel Wii, PlayStation, Nintendo, Xbox osv., et kæledyr, nye briller, nye solbriller, en toilettaske, vaser, et træfad, træningsting såsom en hulhopring eller vægte, eller træningsmaskiner, en skuldertaske eller sådan nogle små tasker, ski eller skiudstyr, en kop, en iPad eller en tablet, og som det sidste julegave ønske har jeg et fotoalbum eller en fotobog, og det er både noget, der er super hyggeligt at få, men altså også at give. Det var altså alle de ønsker, jeg havde, og min julegaveguide til jer derude, og jeg har sørget for at lægge den her julegaveguide så tidligt i december som overhovedet muligt, så der er rigtig mange af jer derude, der forhåbentlig kan nå at få noget inspiration af den. Send meget gerne den her video videre til jeres familie eller venner, så kan det være, at de også kan få noget inspiration af den. I må faktisk meget gerne smide en kommentar herunder, og så kommentere, hvad I ønsker jer allermest til jul. Jeg håber i hvert fald, I fik noget inspiration til jeres egne ønskelister. I må ellers have det mega godt, til vi forhåbentlig ses i mit julekalenderafsnit i morgen. Frost nipping at your nose.